Det her er ikke en almindelig smartphone. Bag den sjove gimmick finder vi en af de mest gennemtænkte gaming-smartphones nogensinde. Lenovo Legion Phone Dual. Det er en smartphone gennemsyret af gaming, lige fra de udvendige LED-lys og helt ind i hjertet. Legion Phone Dual har været på markedet siden udgangen af 2020 og har allerede fået stor ros rundt omkring. Lenovo har givet den alt det hardware, man kunne forvente af en high-end mobil, og så lidt til. Det er tydeligt, at vi har med en gamer at gøre her. Designet er markant, og smartphonen er stor, så den let kan holde til to hænder. Lenovo har faktisk designet det første dedikerede horisontale brugerinterface til en smartphone. Altså, alle menuer, undermenuer og layoutet af alle mobilens knapper og hardware er tilpasset horisontal brug. Den har indbygget liquid cooling, der er skulderknapper med haptisk feedback og x-axis vibration, som man kender det fra en gaming controller. Den store skærm kører med en pænt hurtig opdateringshastighed. Der er indbygget støjreducerende mikrofoner i flertal, og så er frontkameraet placeret midt på mobilen med en lille pop-up motor, og den vender jeg tilbage til senere. En af de fede features er, at der er to USB-C indgange. Der er et på den normale placering, og så er der et på siden af smartphonen. Det gør det væsentligt lettere at fortsætte sit spil, selvom strømniveauet er lavt. Det betyder også, at man kan fylde strøm på i begge huller på samme tid. Det er 90 watts turboopladning, og den voldsomme feature betyder, at man kan fylde det store batteri helt op på 30 minutter. Når det kommer til kameraet, adskiller Legion Phone sig også en del fra andre. Jo, den har et dual cam på bagsiden. Det er 64 megapixel og 16 megapixel. Men Lenovo har ikke bare skabt en gamer smartphone. Det er også et streaming deck i sig selv. Pop-up kameraet er placeret som det er, fordi man selvfølgelig har tænkt, at man kan filme sig selv, mens man gamer. Man tryller det frem via Legion Launcheren fra smartphones topmenu, placerer picture-in-picture billedet, hvor man har lyst, og så er man faktisk klar til at optage eller sende live fra den nærmeste livestreaming-tjeneste. Det er egentlig ret fedt lavet. Man taler ofte om, at smartphones er som en lille computer. Legion Dual er faktisk en ret stor computer i specifikationerne, og Lenovo har kredset for en række detaljer, der gør det ekstremt let at koble den nye gadget op til et PC-gaming-setup. Andre smartphones kan også gøre det, men takket være de to USB-C-indgange, kan Legion Phone Dual gøre det med fuld kraft, mens den stadig trækker strøm fra en ekstern strømkilde. Det kræver, at man bruger en USB-C-hub med tilslutninger til skærm, mus og tastatur, og så skal man selvfølgelig finde sig nogle spil, der giver mening at spille i et stort format.